dag handler det om trivsel. Trivsel, det er det bedste sted, hvor man har det godt, og man er fedt tilfreds. Smilende ansigter og glade sind. Trivsel er noget, vi alle vil finde. Spred kærlighed og positiv energi. Trivsel er nøglen til at være fri. Gør det, der gør dig glad og stærk. Find din indre ro og lad det gå i værk. Trivsel, at være i balance. Føle sig godt tilpas uden balance. Sundhed, glæde, mental styrke. Trivsel er noget, der virkelig virker. Så lad os sætte stræbe efter trivsel. Vær venlig og hjælp hinanden med et smil. For når vi trives, er verden blevet et sted. Så lad os sammen sprede trivsel i hver gro og bred. Trivsel er noget, vi vil have. Et sted, hvor vi føler os glade og skab. Et smil på læben og et let sind. Trivsel er vejen, der fører os videre ind. Spred venlighed og hjælpe hinanden. Så lad os stræbe efter trivsel hver en dag. Hvor taknemmelig spredt glæde på vores vej. Trivsel er en gave, vi kan dele med hinanden. Sammen skaber vi et liv, der er fyldt med trivsel og glæde.